meget lange kilometer. Der er 5 kilometer tilbage. Ponit. Så rekommendingen skulle være det. Men jeg er jo så førtidspension, der skal jeg jo ikke noget resten af livet, jo. Jeg skulle gerne sove om natten også. Så jeg har også mange uger alene med mig selv og sådan noget, så det er fint nok, jeg kan gøre det her. Det er derfor, jeg gør det, så jeg kan godt lide sådan nogle, der tager lang tid, fordi jeg har alt for lang tid alene. Så jeg skulle så hellere bruge mit tid på at komme ud og rejse og møde nogle mennesker. Så jeg skulle lave sådan en lille rejserygsæk med en lille telt og sovepose, sådan at jeg har min lille hus med. Nej, en lille let telt, sådan en super let telt på 3 kilo. Under 3 kilo, sådan en super let telt. Og en let duesovepose. Og et lægunderlag, som godt var lidt bedre end. Så tømt her, så lidt varme på en eller anden måde. Lidt metalboks med nogle fyrfadslys eller andet. Og en aluminiumskude, så jeg kan varme et eller andet på ris. Så jeg sådan lige kan overleve nogle dage der. Så jeg altid kan lige knalde lidt telt op et eller andet sted, hvis jeg vil. Jeg kan gå rundt, så det koster 1000 kroner for den tilværelse. Det der, det er jo ikke ufarligt. Vi kan sove alle mulige tilfældige steder. Om natten i hvert fald. Man er to mennesker, så man gør sådan noget. Man er 2-3 stykker der. Så kommer sådan en egentlig dårlig mand. Så tænker de så lige en ekstra omgang, så der er 3 eller 2. Så holder de så væk. Det er ikke noget med, at jo hurtigere tog kører, hvor hyggeligt er det. Det er også hyggeligt nok bare det her. Så det er bare for at køre lidt tog. Japanske motortog fra Tel Dami Line, men også vælge på den her Mercedes.
Så er vi her. Så man vi har fuldført den. Yes. Nå, det var ikke meningen, vi skulle gøre det, men det var lige meget. Der er 10% strøm på, så skifter altså ikke kamera igen der nu. Så må det være, at bare fortsætte at køre selv lidt. Der kommer to om natten her.
styrt så på et eller andet der. Ja, det er Lübeck. Stop. Start med at lige bark, så man lige kan skik. Sådan bremse der. Lise Lübeck. Det skal jeg altså ikke gøre nu, jeg kan tro med andet ved den, jeg kan... Men så skal vi skifte kamera endnu en gang. Så... Nu er det der med, om lige... på noget, så må vi skifte, vi skal lige putte for altså halv tre. Stop det her. Så. Jeg vil lige stoppe det her kamera.